Jamen julemand, hvad laver du på Vesterbro? Ja, jeg skal lige tage nogle hjemmelser, der venter lige på mig. Så jeg Smukt. skal lige give nogle gaver til de hjemmelser. Tak. På Vesterbro, det er dejligt. Nu er vi taget til retten derovre. Og så, men hej med jer, glædelig jul. Hej, kom lige her til. Pas på, Lille. Lille hello, are you? Hello. Hej. She's telling you what she wants for Christmas. Hvad? She's going to get it to you. Nå. Ja, i morgen aften kommer lige julegave til undertræ. Ja. Ja. Que viene mañana. Mañana viene con un regalo. Tomorrow, coming to Christmas gift under the tree. Mañana, yeah. Yeah. Feliz Navidad. Feliz Glædelig jul. Tak, glædelig jul. Hej. Glædelig jul.